ved Storbritanniens aktivering af artikel 50 er forhandlinger om landets udtrædelse af EU begyndt, og Europaparlamentet har haft debat om parlamentets position forud for Brexit-forhandlingerne. Et centralt spørgsmål er borgernes rettigheder, som gælder både EU-borgere i Storbritannien og briter i EU. Hvordan skal de sikres, også før Storbritannien er trådt endeligt ud af EU? Hvorledes skal indholdet af den kommende associeringsaftale, inklusive en frihandelsaftale, være? Skal forhandlingerne mellem Storbritannien og EU være helt færdige og dermed være aftalt, inden Storbritannien kan forhandle med andre lande og dermed indgå bilaterale aftaler? Et andet vigtigt spørgsmål, der blev nævnt i debatten, var, at et land uden for EU ikke skal have samme eller bedre forhold end en stat inden for EU, og EU-borgere bestemmer over deres egne penge, når Storbritannien forlader EU. Og sidst, London er ikke mere et EU-sted. Euroforretningen skal styres fra EU. Og så er der lige to andre aktuelle forhold, der kan få betydning for både Brexit-forhandlingsforløbet og også EU's fremtid. For premierminister Theresa May opslutning til den hårde Brexit-løsning ved parlamentsvalget i underhuset i begyndelsen af juni, og vil valgresultatet overhovedet ændre noget i Brexit-forhandlingerne? Hvilken betydning får det for EU med Emmanuel Macron som Frankrigs nye præsident? Velkommen til Morten Lykkegaard, som er medlem af Europaparlamentet for Venstre. Og lad os starte med det med skilsmissen, som man kalder det. Og det er så skilsmissen, det er så noget med bo. Man kan opgøre boet, og så sidenhen forhandle om, hvilke betingelser skal man være. Hvorfor er det den, eller skal der være den forskel? Det ligger jo simpelthen i traktaten. Altså, det er jo blevet besluttet dengang, som briterne også har været med til at vedtage, at der skal være nogle betingelser. Når man bliver skilt, det tror jeg, at dem af os, der har prøvet det, ved, så er der jo, når man skal lave en bodeling, så er det jo altid meget formelt. Mm. Der skal være styr på forløbet, styr på tingene, hvordan man gør hvad, hvornår. Og det er sådan set det, som briterne er løbet ind i nu som et problem, at de selv har været med til at vedtage et sæt spilleregler, som gør, at man altså skal være fri af den her bodeling, som jo traditionelt giver masser af ballade, før man kan begynde at diskutere, hvordan forholdet skal være fremover. Det er sådan set logisk nok, men det er klart, at fordi det jo er et meget tidskrævende forløb, så har briterne jo travlt, for de kan jo ikke stande i våde, om man så må sige, gennem flere år, uden at vide, hvad de skal stille op med sig selv og med resten af verden. Så de har forståeligt nok travlt, men vi andre må slå ud med hænderne og sige, det er jo ikke os, der har ønsket den her situation, det er jo sådan set jeg selv. Så hvis I pludselig vil til at lave to parallelle forløb, hvor I vil diskutere både fremtiden, inden vi overhovedet har bodelingen på plads, så render vi ind i problemer. Ja, fordi det er jo sådan egentlig også mange penge, det handler om. Det er sådan, det jeg har hørt, det er 60 milliarder euro, det er sådan 450 milliarder kroner. Ja, det er faktisk også nogen, der siger nu, at det bliver hævet til 100 milliarder. Ikke? Ja, det, men ellers som måske mere forståeligt, når statsminister Lars Løkke Rasmussen, han har udtrykt sig lidt gastronomisk, når man har været med til at bestille middagen, ja, så skal man ikke løbe for regningen. Sådan kan man jo også sige det på en pæn måde, men hvor svært bliver det at få briterne til at erkende, at de har altså nogle forpligtelser, pensionsforpligtelser, hvad ved jeg? Jeg tror, man skal være opmærksom på, at vi jo befinder os ligesom alle mulige andre faser, der har været forud for en vigtig forhandling. Så er der også en fase, hvor man ligesom sliber våbnene hver især og gør positionerne klar. Mm. Og der er man altid meget skarp i retorikken, så man kan sige, at briterne har sagt, at de ikke vil betale en krone, fordi det står ikke nogen steder. Det er de ret i, hvad der præcis skal betales i den her situation. Det står nemlig ikke i traktaten. Og vi andre siger, prøv at høre her, I har pensioner til jeres britiske ansatte i EU-systemet. Dem løber man jo ikke lige fra. Det er alene 11 milliarder. I har skrevet under på et 7-årsbudget. Vi har nemlig 7-årige budgetter for EU-landene. De budgetter er der lagt penge ind til strukturfondsmidler, til regionalfondsmidler, til landbrugsstøtte. Det er 30 milliarder. Og sådan kan man blive ved. På den måde når vi 100 milliarder. Og så kan det godt være, at sådan vil det jo være i en bodelingsdiskussion. Hvor meget skal man så betale? Ja, et eller andet kommer man til at betale, det tror jeg også, ja, det er jeg helt sikker på, at briterne kommer til. Hvor beløbet ender, det er jo et forhandlingsspørgsmål. Et sted mellem 0 og 100. Sådan, så er du helt på den sikre side. Jeg tænker på, at sådan sidder der, når det ikke står i traktaten, hvis det ikke står i traktaten, jamen, så må det jo bare ophøre, hvad det for eksempel. Prøv at høre, altså, fordi det ikke står i traktaten, er det jo ikke det samme som, at man ikke skal betale. Nej, det ikke siger, altså, det ikke siger, men det er mere, at så vil den sådan, når det er hårde Brexit-forhandlinger, de lægger op til briterne, så kunne man så sige, jamen, så skal I jo, så bliver der ikke nogen pensioner og så videre, altså det som de, som EU siger. Jamen, det er også det, jeg prøver at antyde, altså almindelig sund fornuft, det gælder jo selvfølgelig, altså hvis ikke at
at vi når en aftale, jamen, så er der ikke nogen betalelse til de tusindvis af briter, som arbejder i det europæiske system. Altså, hvem kan holde til det? Altså, og sådan kan jeg blive ved. Der er masser af ting, som jo selvfølgelig kræver en eller anden form for afklaring. Det ved briterne jo også godt. Altså, jeg har hørt, hvis jeg endelig skal sætte beløb på, så har jeg hørt et kvalificeret gæt her i institutionen fra dem, der er tæt på forhandlinger, og lyder på et sted mellem 30 og 40 milliarder, kan man nok blive enig om. Godt. Men det er også sådan, at det må også lagt vægt på fra parlamentets side, da man satte betingelser op, det var, hvordan skal rettighederne så være for de 3 millioner EU-borgere, der bor i Storbritannien, og tilsvarende den million briter, der bor i EU-landene. Mm. Hvordan skal de rettigheder være? Der tror jeg virkelig, at den del er virkelig også den nemme del, om jeg så må sige. Hvis der findes en nem del, så er det nok den, fordi her er vi jo gensidigt afhængige af hinanden. Altså, der bor 1,2 millioner briter uden for UK på kontinentet. Og alene i Spanien, hørte jeg forleden, der er der 400.000 mindst. Det er de bare dem, der er registreret. 400.000 britiske pensionister, mestendels, der bor i Sydspanien, og som i øjeblikket trækker på det spanske sociale velfærdssystem, og som trækker pensioner. Hvis den her aftale den ikke nås, så vil de miste den mulighed. Det vil sige, 400.000 rasende briter vil så skulle søge hjem over til deres hjemland, fordi de ikke længere har råd til at bo i Spanien. Det kan jeg nok se 400.000 rasende briter krydse kanalen. Vi er jo selvfølgelig nødt til at finde en aftale, og den aftale må jo være gensidig i den forstand, at når der gælder rettigheder for dem, briter i Spanien og andre steder i Europa, så gælder rettigheden selvfølgelig også for de udlændinge, der bor og opholder sig i Storbritannien. Så det tror jeg egentlig ikke, der er de store problemer med. Det er fordi, at vi jo får blandet den debat sammen med debatten om tilrejsende, der kommer til Storbritannien, og som var med til at afgøre, at det blev et nej, fordi briterne meget gerne vil have styr på strømmen ind i deres land selv. Det var jo et afgørende argument for Brexiteers, altså dem, der stemte nej. Og derfor så er det selvfølgelig svært for dem på forhånd at sige, jamen selvfølgelig vil vi garantere, at gældende rettigheder for 3,2 millioner, der bor i Storbritannien på forhånd, det må være et forhandlingsspørgsmål, siger det. Ja, jeg tror, vi kommer til en aftale relativt hurtigt om det. Så det bliver lidt gensidigt, altså de briter, der er i EU. Sådan må det jo være. Og så, selvom der er forskel i antallet. Der har vi ligesom noget på hinanden, kan man sige. Altså, ja. Der er jo ikke nogen, der ønsker, hverken på den ene eller anden side, at straffe nogen. Der er ikke nogen, der ønsker, at det skal gå ud over borgerne. Så det bliver det første, der kommer på bordet. Og jeg forventer, at i løbet af relativt kort tid, vil man kunne nå en eller anden form for enighed der. Så en ting, som jo også har været lagt vægt på, det er det med grænsekontrol. Men mere oppe i den nye grænse mellem EU og alle andre, nemlig Nordirland. Vi har jo problemerne nede i Middelhavet og omegn der, men så kommer der altså en grænsekontrol. Selvom det syder lyder som lidt enkelt, det er jo en relativt kort grænse i hvert fald i forhold til andre steder. Men der er jo også Nordirland er protestantisk, Irland er katolsk, og med en lang historie om død og ulykker, jeg ved ikke hvad. Hvordan vil man klare den del af det? Sådan? Jamen, det er jo også en ekstremt vanskelig spørgsmål, fordi jeg tror, at begge parter her er enige om, at det vi kalder Good Friday-aftalen, altså den fredsaftale, som blev indgået efter årlange krigshandlinger og borgerkrig i Nordirland, at den Good Friday-aftale vil man jo rigtig gerne kunne få lov til at bevare. Men den forudsætter, at der ikke er nogen grænse, fysisk grænse, altså en mur eller grænsebomme, eller hvad har vi. Så det vil sige, at i det øjeblik, at man altså så skal til at indføre det, for det skal man jo naturligt, hvis det er, at briterne ikke længere er medlem af EU, ja, så vil man undgå det, fordi det første, der sker, og det har jeg for meget pålidelige kilder i den britiske regering selv, det første, der sker i det øjeblik, at man bygger en ny toldbygning deroppe, hvor man skal til at få tolde lastbiler, den vil blive bumpet. Der vil ikke gå en uge, så vil der blive smidt en bombe. Ja. Så vi altså så tæt er vi på at genopblusse den borgerkrig, som ingen ønsker selvfølgelig. Så der er alle gode parter her ønsker selvfølgelig, at vi får lavet en eller anden form for. Men rent teknisk, hvordan får man lavet en særaftale for irerne, som gør, at de altså på den ene side har en grænse, men den grænse må vi ikke helst ikke kunne se eller føle eller mærke. Fordi i så fald, så får vi formentlig et tilbagefald. Det er jo en teknisk juridisk øvelse, som er meget svær, og det er også politisk, fordi man skal selvfølgelig være parat til at kunne acceptere en anden form for særaftale, som ikke gælder andre steder i unionen. Det sidste tror jeg godt, vi kan finde ud af, at der er en politisk vilje til det. Det svære her ligger i, hvordan man reelt får udformet det.
Allerede nu kan vi se tendenser til, at de her sædvanlige grupperinger, der står skråt over for hinanden, skarpt over for hinanden, bruger det her politisk til at sige, jamen nu begynder fjendtlighederne måske igen, vi har de og de krav til den her grænse. Så det er en sprængfarlig situation, og derfor står den også som de her på top 3-listen over ting, der skal ordnes i forbindelse med bodeling med det samme. Men det er jo, er vi oppe i nærheden af cirklens kvadratur, eller sådan noget, der skal løses? Ja, jeg tror faktisk, at bodelingen her, det vanskeligste spørgsmål i bodelingen rent politisk, det er pengene. Altså det, som vi lige har snakket om. Altså, fordi det er rigtig mange penge, ikke? Altså at aflevere ved kasse 1, før man overhovedet går i gang med at diskutere, hvordan det fremtidige forhold skal være. Hvorfor lov? Så jeg tror, at politisk set vil de vanskeligste forhandlinger, efter min mening, være der, hvor der er størst uenighed, og det er der omkring penge. Ja, jeg bare lige vende til spansk grænse. Men hvordan laver man den der usynlige grænse? Vi har lidt erfaringer også fra den danske grænsediskussion, fordi der diskuterer man jo også, hvordan undgår man, at man rent fysisk laver så meget en barriere ved grænsen, et pigtrådsegn, hvad har vi som nogle af de mest ekstreme ønsker sig, så at man bremser alt trafik, og dermed fjerner en eller anden grundstenene for den frie bevægelighed og den velstand, som det medfører. Der har vi jo i dansk kontekst snakket om, at vi vil have sådan en smart grænse, altså en grænse, hvor man har kameraovervågning, og der er noget, der automatisk fotograferer nummerplader, som så indgår i registreringen, som politiet kan følge med i, hvem der kommer over. Sådan nogle ting tror jeg også, man kigger på i det nordiske tilfælde. Fordi man simpelthen jo er nødt til at have en eller anden form for grænsekontrol, som briterne kan være rolige med, og samtidig ikke forhindre færdselen, som jo alle normale mennesker og almindelig sammenhandel, jo selvfølgelig, men som man stadigvæk gerne vil have, at den skal kunne fortsætte. Okay. Ja, det bliver den der bliver spændende at følge. Mm. Så er der jo, kan vi springe over til, så har vi lige klaret skilsmissen. Ja, men du vil ikke diskutere tidsperspektivet. Jeg vil godt lige komme til det, fordi en ting er jo de konkrete tre konkrete emner, som er sat øverst på. Mm. Man har jo, vi arbejder nu med en tidshorisont, der hedder 2 år, fordi det står der i artikel 50, som vi indledte med. Der står simpelthen, at man skal være færdig inden 2 år, eller så bliver man sammen ingen aftale længere, så ryger de automatisk ud. Det kan så forlænges, hvis alle ønsker det, men det er der ikke nogen, der forestiller sig. Og det kan blive politisk svært, når alle 28 skal blive enige om det. Så det vi snakker om, det er altså en 2-årsgrænse, som i realiteten kun er 1 år og nogle måneder, fordi hvis den her aftale skal kunne ratificeres, altså godkendes i samtlige, og det skal den i samtlige 27 andre medlemslande, plus deres parlamenter, det er faktisk 38 i alt, fordi for eksempel i Belgien har man 7 parlamenter. Ikke? Hvis alle disse parlamenter skal kunne ratificere, og regeringen skal ratificere den her aftale, så skal man bruge mindst 6 måneder. Dem kan man så trække fra. Det vil sige, at vi er allerede nede på 1,5 år så. Mm. Og 1,5 år fra nu, det er jo sådan noget med efteråret 18, hvor man så reelt skal være færdig. Så vi har reelt kun 1,5 år til at blive enige om skilsmissebetingelserne. Og det er meget svært at se, hvordan man skal kunne nå alt det. Så alene der er der et problem tidsfaktormæssigt. Ja, men man kan ikke, sådan lægge, at man bliver enige om aftale og så videre, og så sige, okay, så skal den ratificeres, og så kan man holde vejret i så var det et halvt år, eller hvor lang tid det tager at ratificere den. Så man reelt har de 2 år. Nej, altså så fleksibel er den der artikel 50. Vi taler om 2 år, men 2 år, der skal der være en aftale. Det, godkendt. Det er firkantet. Godt. Men så er det også det med at så få den der aftale i stand ud over det vi lige har snakket om. Og det handler jo så også om en associeringsaftale eller inklusiv en frihandelsaftale. Mm. Det er da en stor mundfuld at gå i gang med. Ja, og altså, lad os nu være ærlige. Altså, udover at man altså skal, kan man sige, britterne skal finde ud af, hvad de skal stille op med de 90.000, som i 90.000 sider lovtekst, som de nu vil fri af, men som de jo har startet med at kopiere en til en, for at det ikke skal falde ud over afgrunden, så snart den nye tilstand den kommer. Så de har forløbet kopieret samtlige 90.000 sider over i britisk lov, og så skal de så trække det op bagfra, ligesom en striktrøje, for at finde ud af, hvor meget de så kan undgå at skulle håndtere selv og leve med selv, fordi de ikke vil det. Hvor lang tid tager det 90.000 sider tekst? De har ingen kompetencer, for de har ikke uddannet nogle generationer af jurister til at tage sig af det, fordi de har slet ikke kunne forestille situationen. Så alene det at finde kvalificerede folk til at tage sig af det i den britiske administration er et kæmpe problem. Derudover så kan man sige, at så skal man sideløbende i gang med at forhandle om fremtiden. Og der må man bare sige, at hvis vi ser på normale handelsaftaleforløb, når man forhandler sig frem internationalt til handelsaftaler, ja, så tager det et sted mellem 5 og 10 år.
Så ud over de to år, der er sat af, så skal man altså til at snakke 5-10 år, før man har en handelsaftale. Medmindre man finder på, man finder en mirakelløsning. Det er der jo i sagens natur ikke nogen, der ved lige nu. Men altså, hvis man skal gå frem efter, hvad man plejer, så tager det 5-10. Det vil sige 7-12 års usikkerhed om, hvor briterne står handelsmæssigt med resten af Europa. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og det er jo præcis det forløb, som briterne har det meget svært med lige nu. Det er derfor, de meget gerne vil starte de her forhandlinger om fremtiden noget tidligere. Og så har vi rendt ind i det problem der med skilsmissen. Det er meget, meget kompliceret, og derfor så er briterne jo også i højeste alarmberedskab, fordi de ved godt, hvad usikkerhed betyder for markederne, de ved, hvad det betyder for økonomien og dermed deres egen fremtid. Men kan man så ikke køre et spor, som hedder skilsmisseforhandlinger, og så et andet spor, som hedder handelsaftaler med mere, samtidig? Jamen, det kan man jo så ikke. Det var det, jeg startede med. Ja. Altså, det ligger jo i artikel 50. Ja. Det kan man ikke. Altså, de har selv været med til at vedtage spillereglerne. Okay. Og dem kan man så begynde at lave om, det er ikke bare det der er sagen er jo så, at fordi det politisk er opportunt at gøre det, fordi vi har jo heller ikke interesse i at straffe briterne. Mm. Så det, man har sagt på forhånd, det er, Barnier, chefforhandleren for EU-kommissionen, har fået i opdrag og fået mandat til at sige, hvis vi gør betydelige fremskridt i skilsmisseforhandlingen. Det vil sige, hvis vi allerede til jul kan sige, hov, nu ved det her går da uventet stærkt, det er da dejligt, vi sporer store fremskridt, ja, så kan han i lyset af det fremskynde forhandlingen om fremtiden. Ja. Men der, du skal tænke på, ud over det formelle omkring traktaten, som man jo nok kunne komme udenom, hvis der er ønsker om det, så er der jo også det politiske, at man vil jo ikke på forhånd give sin trumfkort til briterne, fordi nu er vi jo i en forhandling, og det handler om penge, det handler om indflydelse. Så det er klart, altså et eller andet sted, der må man i hvert fald, før man går i gang, male det, som jeg sagde før, rimelig hårdt op, og så må man jo se, men vi har for ikke at låse os ind i en situation, hvor briterne siger, jamen, så kan det også være lige meget, så er der no deal, hvilket vil være en katastrofe for alle. Mm-hmm. Så har vi altså sendt det signal til dem nu og sagt, prøv at høre, vi vil selvfølgelig ikke være urimelige, hvis det er sådan, at I, om sådan at sige, er til at tale med, at vi får en fornuftig aftale hurtigere, end vi regner med, så kan vi da godt fremskynde et tidspunkt. Så politisk set er det lavet sig gørligt, og det har vi allerede signalet. Men det som så sådan konkret, det som briterne i hvert fald meldte ud i begyndelsen, det var jo, at de gerne ville være en del af det indre marked, men de ville bare ikke skal man sige, betale til det. Nej, de har jo erkendt nu, at de ikke vil være en del af det indre marked. Så lige nu står vi ingenting. De vil ikke engang være med i toldunionen, så der er ingenting. Lige nu der står vi, altså briterne, de står med et stort rundt nul nu, og det vi skal forhandle, når den tid kommer, det er en helt ny form for aftale, der slet ikke har noget med indre marked at gøre. De er ude af det indre marked, de kommer ikke ind i det indre marked, punktum. Og der kan man så ikke, har man så nogle modeller, der er jo Norge, der er Schweiz, der er forskellige lande? Ja, der er forskellige modeller, men ja. jeg var til et møde med den britiske ambassadør og en række store investorer i går, hvor jeg fik det nyeste faktisk på det her. Og ambassadøren lagde slet ikke skjul på, at vi skal ikke skille til Schweiz, vi skal ikke skille til Norge, alt det der kan vi glemme. Mm. Briterne vil have en helt ny form, en helt ny model af samarbejde. Og det er selvfølgelig fordi, at det er ret hurtigt, at hvis man kigger på de andre og ser ulemperne ved det. Og briterne føler sig jo store nok. Hverken Norge eller Schweiz kan jo sammenlignes med Storbritannien, når det kommer til størrelse og vægt i den globale handel. Så briterne føler selv, at de har en særstatus og derfor også kunne opnå en særlig begunstiget aftale. Det tror jeg, det er deres ambition. Mm. Og det vil jo så være nyt, for det har man ikke haft før. Man har ikke før forhandlet med så store spillere, som tidligere har været medlemmer, om man så må sige. Men så tavlen er vasket ren, kort og tavlen godt. Er lige nu helt vasket ren. Altså, vi er jo gået fra, at man sidste år efter Brexit, da man startede, der gik man efter, der i tale satte man en eller anden form for indre marked løsning. Så gik man bort fra det, så begyndte man kun at tale om toldunion. Så gik man bort fra det, fordi der var der også, kunne man hurtigt se en masse problemer med. Fordi der er en masse forpligtelser knyttet til det også, og der er især noget med, og det er det springende punkt, det vi slet ikke snakker om, det er jo domstolen. Ja. Den europæiske domstol skal jo dømme i tvister omkring indre markedsspørgsmål. Og de vil helt fri af den domstol. Det er et af hovedpunkterne i deres argumentation for at forlade EU. Det er, at de vil ikke have noget med domstolen at gøre overhovedet. Det skal være engelsk jurisdiktion, det skal være engelske domstole. Okay, jamen så kan man ikke være medlem af det indre marked. Og du kan heller ikke være medlem af toldunionen, så er du nødt til at lave noget helt nyt. Og det helt nye, ja, du kan næsten høre det. Ja. Hvis du ikke vil have noget med domstolen, og du ikke har noget med det eksisterende system at gøre overhovedet, jamen så skal vi altså til at forhandle en helt ny model. Vil det så lang tid? Ja, det vil det nok. Så det er jo bare at sige, so it is my dear. Det er jo ikke os, der har bedt om det her. Nej, men vi skal også have med, at der jo, som jeg nævnte i indledningen, at Theresa May, den britiske premierminister, jo der er valgt til underhuset her i begyndelsen af juni.
Og formentlig, sådan ser det ud i hvert fald, får hun et styrket flertal, og i hvert fald et flertal i parlamentet. Kan hun bruge det til noget? Ja, det kan hun godt. Altså, jeg kan godt forstå Theresa Mays grunde til at gøre, som hun gør. Hun er en dygtig taktiker, kan man sige. Hun har været med længe. Først så sørger hun for, hun vil jo selv gerne blive. Altså, hun var jo på Remain-fløjen, det skal vi lige huske. Men ikke desto mindre, da hun så bliver premierminister på et nyt mandat, der handler om, at de skal ud. Så det første, hun gør, det er at ansætte tre mand, Boris Johnson, Davis og en fyr mere, til at forestå selve Brexit. De laver simpelthen Brexit-ministerier og et udenrigsministerium, hvor de der Brexiteers, de førende nej-siger, de simpelthen bliver plantet. Det var jo klogt, fordi på den måde får hun styr på sin vilde højrefløj, der ønsker at komme ud for enhver pris, og som hele tiden lægger pres på hende, så snart hun måtte begynde at blive svag i koderne. Det hun så gør nu, det er, det er jo hele tiden ligget i kortene, at hun manglede et folkeligt mandat. Selvfølgelig har hun fået et folkeligt mandat i forbindelse med afstemning, men hun manglede, at parlamentet ligesom, parlamentet var valgt før afstemningen, det vil sige, hun manglede et nyt parlament, der ligesom, hvor hun kunne sige, at det her parlament støtter mit mandat. Fordi det eksisterende parlament var faktisk et stort flertal ja-siger. Så det har hele tiden ligget i kortene, at hun skulle søge et nyt mandat via parlamentet. Og det tager hun så selvfølgelig at gøre nu, hvor hun har udsigt til at udradere Labour fuldstændig, ja. Og samtidig komme tilbage. Og så tilbage til de spørgsmål, hvad får hun ud af det? Der får hun jo derud af, at hun får afklaring på, hun får et afklaret mandat, hun får et styrket mandat formentlig til sig selv. Og dermed også, både i forhold til Labour og i forhold til befolkningen, men også i forhold til den der højrefløj i sit eget parti, som hun nu kan sige til, forhåbentlig, prøv at høre her, det er min linje, der gælder. Og det kan godt være, at den linje måske vil blive mere moderat, end I havde forestillet, men nu har jeg mandatet. Både fra befolkningen og fra et nyt parlament, hvor vi jo kan se, hvem der bliver valgt ind, og så kan vi begynde at tælle op, hvor meget det så fylder. Risikoen er selvfølgelig, at det bliver endnu stærkere, den her højrefløj. Det kan vi ikke vide nu. Det lyder næsten som en ny jernlæge, den måde, du beskriver. Det er den nye Thatcher, det er det, vi snakker om i hvert fald. Ja, vi skal også lige runde, som jeg også nævnte i introen, at Frankrig har fået en ny præsident, og det er Emmanuel Macron. Hvad betyder det sådan? Dels for EU, men også for forhandlingerne. Altså, jeg blev også spurgt til det i går på mødet med ambassadøren. Jeg tror, man må sige, at i forhold til Brexit, tror jeg virkelig ikke, det betyder så meget, fordi de EU-27, altså de 27 andre, inklusive Danmark, har jo taget stilling til, hvordan vi står. Vi er fuldstændig enige. Det er ikke lykkedes briterne eller andre at få, om man så må sige, få kiler ind i samarbejdet. Alle står fast på et forhandlingsmandat. Vi står meget, meget stærkt i forhandlingen, det må man sige. Så det er altså ikke lykkedes. Og derfor behøver, altså Macron er jo meget, meget pro-europæisk, og han har en hård linje over for britterne, men jeg tror ikke, den bliver hverken hårdere eller mindre hård af, at han kommer med som ny præsident. Der, hvor det bliver interessant, det er jo faktisk på alt det andet, som ikke har med Brexit at gøre, fordi at nu har han jo lige været i Berlin som det første, og ligesom blandet blod med kansler Merkel, som formentlig, det får vi også at se, stadigvæk vil være kansler efter det tyske valg her til efteråret. Så den fransk-tyske akse, som er fuldstændig afgørende for, at Europasamarbejdet kommer til at fungere efterfølgende, er altså, om man så må sige, genetableret og styrket, sådan som jeg vurderer det. Og det betyder jo rigtig meget for det fremtidige EU-samarbejde, altså de resten, de 27 andre, som nu er blevet efterladt af briterne. Så i virkeligheden kan man sige, Macron er jo et kraftigt signal om, at Europa vil gerne samarbejde. Og så må briterne jo, ja, de må jo gøre, hvad de vil. Og så det aller sidste spørgsmål, og vi har været inde på det, men der står jo i traktaten, som du nævnte lang tid, at 2 år, det er 2 år. Og det er også, lyder også meget enkelt, men tror du, at der er en aftale, inden de 2 år er gået, eller at den aftale er der, når de 2 år Ja, jeg tror, der er en aftale, fordi det er simpelthen politisk ønsker begge parter så meget, at der bliver en aftale. Det bliver måske ikke helt den aftale, som man har regnet med, for jeg tror, at for at nå tidsfristerne, der er man nødt til at skrue over løbet og tage nogle genveje. Så jeg tror, man parkerer en række mere konkrete spørgsmål og bliver enige om nogle principper for, hvordan det her skal deles. Tag nu pengene. Jeg tror, det kan godt blive svært at nå til enighed om mange af de her konkrete ting beløbsmæssigt, men man kan blive enige om, hvordan man beregner beløbet. For eksempel, fordi det er man faktisk ikke engang enige om i dag. Så hvordan beregner man, hvordan man når frem til det beløb, som man så når frem til? Sådan nogle ting kan man jo forhåbentlig blive enige om.
Og så, hvis ikke man kan komme længere med det, så kan man i hvert fald parkere det, og så kan man lave en eller anden form for aftale om, at nu har vi principperne for skilsmissen på plads, lad os så komme i gang med at forhandle om fremtiden. Det tror jeg på. Ja, og så er den så på plads, også af både principperne, som du siger, men også frihandelsaftale, associeringsaftale. Det er også på plads, som det du siger. Nej. Vi taler om de to år nu. Ja, det er to år. At skilsmisseaftalen er på plads, ja. Så man kan komme i gang med at forhandle ja. Om det andet. Og så er det, jeg spørger, det var det, jeg frem til. Der er jo stadigvæk to år, det skal være hele på plads. Aftalerne om fremtiden ja. Vil jo komme til, jeg tror, at Theresa May selv var inde på det her forleden, vil jo typisk, hun blev spurgt til, hvad nu frem, efter valget her, så har hun et mandat frem mod 2022. Mm. Og så sagde hun, jeg bliver i hvert fald hængende så længe som premierminister, fordi det er jo deromkring, man kan håbe på, at en fremtidig handelsaftale kan komme på plads. Så hun opererer selv med en 4-5 år i horisont, før man kan sige, at britterne er nogenlunde fri af det hele og kan se frem, hvordan fremtiden kommer til at forme sig. Det er noget, hun håber på i sin valgperiode, strækkende sig 4 år fra nu, når hun formentlig har vundet valget. Så nej, der er ikke nogen, der tror på, at vi er på overhovedet på plads med tingene efter altså næste år i næste efterår. Nej, der er vi. Udgangen. Ja, okay. Godt. Tak til Morten Løkkegaard, venstre medlem af Europaparlamentet, og tak til seerne.